Vi har samlet et panel af tre erfarne datere, der vil besvare spørgsmål fra singler, der har kastet sig ud i datinglivet. Det er Maria Borgensgaard, der er 23 år. Hun mener, at kærlighedslivet skal ses som en buffet, og der er en livret til alle. Malene Sandgaard på 24 år, der tror på den eneste ene, og på at alle gode forhold kræver modstand. Og Karina Christiansen på 27 år, der ved, jo flere dates du tager på, desto klogere bliver du på, hvem der er rigtig for dig. De har alle tre solid erfaring med dating, og ved, hvad der rykker hos både mænd og kvinder. Tilsammen er de datingpanelet. Nå, piger, lad os gribe. Færdig. Yes. Skal man sige på første date, hvis man ikke er interesseret i mere? Altså, det ville være den mest fair måde at gøre det på. Ja, så hurtigt, at man er klar over det, at man ikke er interesseret i mere. Hvis man sige det på daten, eller kan man altså, det tror jeg så ikke, jeg vil gøre. Nej, det vil jeg nok det er ikke frem, hvad hedder sådan noget, frembrusende nok til, at jeg bare vil sige, ej, jeg har egentlig ikke lyst til at se dig mere. Så vil vi komme hjem, og så vil jeg skrive det på computeren. Ja. Det var rigtig hyggeligt, og tak for meget. Ja. Men eller, det var... Med mindre det er sådan en, hvor man sådan ser personen, og så lige der ved man det allerede, så kunne det godt være, at man siger, ej, måske havde du et helt andet billede, eller sådan. Jeg har prøvet det sådan under daten, hvor vi kom frem til det, men hvor vi var sådan, vi er for ens. Ja. Og så endte vi så ned på et bodega og sad og drak øl, altså, og prøvede at score damer til ham, og det var, jeg var en mega god wingman. Altså. Awesome. Det er så også en god måde at slutte den på. Præcis, det var en af de bedre, hvor en af de andre sendte med at sende mig et billede. Portræt malet af mig, fordi jeg ikke kunne finde ud af at sige nej. Så jeg har også lært at sige nej i god tid, fordi hvis du ignorerer dem lidt for meget, så kommer der nogle sjove reaktioner en gang imellem. Ja, jeg er så dårlig til at sige nej. Ja. Jamen, det er jeg. Det er jo synd for dem. Lige pludselig havde jeg 7 kærester. Nej, jeg er virkelig dårlig til det. Det skal man være bedre til, fordi det er jo heller ikke fair. Altså, hvis man er afklaret, så kan man lige så godt bare sige fra. Ja, det er ikke så godt at holde folk hen. Altså, så hurtigt man ved det, skal man sige det, synes jeg. Altså på en pæn måde, selvfølgelig. Ja. Jeg er helt enig. Enig. Så vi kan konkludere, sig det så hurtigt du ved, men på en pæn måde. Ja, meld på en ud. Rigtig pæn måde. Ja, høfligt. Eventuelt slutningen af daten, eller lige bagefter. Ja. Ja. Eller grin af det, lave en high five og gå ud og drikke en øl, som du gjorde. Ja, det var også en rigtig god måde. Ja. Så prøver vi en til. Spændende. Det er Line på 38. Hvad gør man, hvis daten ikke ligner billedet fra profilen? Så er det nyt. Tager svingdøren og går ud igen. Ja. Det kommer an på, hvis du har fået øjenkontakt, så er det dødsdømt. Hvis ikke, så smutter du pænt ud igen. Idealistisk set, så betyder udseendet jo ikke noget, Pia. Nej, det er rigtigt. Ja. Det giver det en chance, vel? Det kommer jo også an på forhistorien. Altså, ja. Sådan, hvis nu, at man har, der har helt været rigtig god kemi, når man har skrevet, og det bare matcher super godt, og så personen ikke helt ligner billedet, så altså, jeg ville nok give det en chance, hvis jeg havde haft rigtig god kemi, hvis vi havde skrevet. Fordi at jeg netop også synes, at det er det vigtigste. Men hvis det er sådan helt HT, altså der er så også forskel på at bare ikke kilo eller sådan lidt, eller det er sådan fuld. Ja, så det er vil jeg, løgn. Ja, præcis. Så vil jeg påpege det med det samme og sige sådan, er det dig? Altså, vil man så også påpege det? Det er jo det her spørgsmål. Vil man gennemføre daten og sidde og være sådan lidt hurtigst muligt, ring til en veninde, ambulance, har det ikke så godt? Lave SOS'en nede under bordet. Hvis det er en markant forskel, så vil jeg sige det med det samme. Altså sådan, så ved personen det også godt selv. Ja, i det jeg godt føler, så er det jo ikke, det er jo ikke pinligt så at kommentere på det, hvis det er så tydeligt. Jamen, så er det jo netop en løgn, som du også sagde. Altså, man skal være... Altså, kontraktbrud fra start. Man skal jo være ærlig. Altså, man ved jo ikke, hvem hinanden er, før man mødes. Så man skal jo starte ud med at være ærlig. Altså, hvis man gerne vil have et forhold med en, som så lyver omkring, hvordan de ser ud, det er jo heller ikke særlig fedt. Nej. Vise ord. Ærligt udgangspunkt. Så umiddelbart vil man sige, konfronter personen, vær ærlig, hvis det er noget, der er helt langt fra sandheden. Ja. Men ellers så ser situationen lidt andet. Ja. Hvis det er fordi, det er en dårlig vinkel eller sådan noget, så
Du ved, så lær personen at kende, men, ja, men ikke hvis det er noget, der er helt langt fra. Faktisk så en kæreste, som jeg mødte på via dating, så ikke sådan ud, som jeg havde forestillet mig, da jeg mødte ham første gang. Men vi havde skrevet så godt sammen, at jeg tænkte, jeg er simpelthen nødt til at give det her en chance mere. Og så endte det jo faktisk rigtig godt. Jeg siger, så kan det jo lade sig gøre. Ja. Så ja. Bliv ligegyldigt hvad. Giv det en chance. Ej, hvis der er god kemi, så gør det. Ja. Find ud af det. Brug de 5 minutter. Man er alligevel taget helt vejen derhen og har brugt timevis på den make-up. På at male ansigtet.